Mange boligejere får i disse dage et brev, som pålægger dem at låne penge af kommunen, hvis grundskylden stiger, skriver Jyllandsposten. Grundskylden har været fastlåst siden 2015, men politikerne har besluttet, at den igen kan stige med op til 7% om året frem til 2021. Og boligejerne kan ikke betale stigningen det samme, de bliver tvunget til at låne pengene af kommunen i 3 år, før det kan betales tilbage. Landsformand for Parcelhusejernes Landsforening, Aarland Malskær, er principielt imod stigende skatter, men accepterer ordningen. Bankernes organisation, Finans Danmark, har kritiseret den tvungne låneordning og kaldt det principielt uheldigt, at man bliver pålagt en skattestigning, som der ikke er mulighed for at betale med det samme. Læs også, ejendomsskatten er ikke frosset inde endnu. Dansk Ejendomsmæglerforening finder det uhensigtsmæssigt, at mange tvinges til at bruge det offentlige som bank. Ifølge skatteminister Karsten Lauritsen, V, ville det kræve et nyt, dyrt IT-system, hvis ordningen skal gøres frivillig. Han understreger, at boligejerne i de næste 3 år ikke skal betale renter af gælden, der indefryses. Der er ingen, der lider økonomisk overlast af den model, der er valgt. Det er det vigtigste, siger ministeren til Jyllandsposten. Boligejerne kan vælge at betale beløbet i 2021, men de kan også lade lånet fortsætte. Der pålægges dog renter, og beløbet skal betales, hvis huset sælges. / Ritzau /